velkommen. Vi står så herude foran Telia. Helt alene. Det er nok den mest øde gågade, jeg har set på den her tid af døgnet. Klokken lige nu, den er 05:25. Og vi venter egentlig bare på, at klokken den slår 10, så vi kan komme ind forhåbentlig og få fat i en iPhone derinde. Vi skal selvfølgelig have den sorte 16 GB. Mindre kan ikke gøre det. Eller 2. Så kan vi gå herud til køen bagefter og smadre dem. Ej. Spagskakkeløg. Vi har fået lidt for meget kuldshaker, lidt for meget kaffe, lidt for lidt søvn, spillet lidt for meget brawl. Rigtig nørdet. Men klokken 10, så er vi klar. Du trækker nummer 2 og kommer ud af butikken som første. Ja. Føler du dig ikke sådan en lille smule heldig? Jo, det er rart. Det er rart. Ja, det er rart. Må vi ikke lige tage et kig ned i posen? Det må du gøre. Ja. Skal vi Se. et stykke iPhone. Og du har ikke engang pakket den ud? Nej. Det er altså for Det tager lang tid derinde. Ja, det er systemet, der overbelaster. Allerede. Ja, allerede, ja. Kom Sam. Yes. Kommer ud fra solen. Bam, bam, bam. Hvorfor kom du ikke ud som nummer 1, når vi har siddet i kø siden klokken 5, var? Jamen se, det er jo fordi, jeg skulle have en iPhone dock med, som den eneste i butikken, ikke? Nå, Da, da. er det... Så har vi iPhone. Så ville hun til at aktivere den. Nej, søster. Det gør vi. It's alive. Et stykke. Ej, hvor... Tab Ej, den. den er sgu da fin. Den er så lækker. Den er så stor også, eller... Den er da rigtig Ui, kanon. Sam, her. nu er du glad. Det er da mega fedt. Skal vi hjem og lege? Noget frisk igen. Nu er du frisk igen. Kanon. Venlig til unboxing af iPhone og iDock. Så starter vi med iDocken. Lækker ser den jo ud. Det var den eneste, de havde tilbage nede i butikken. Den klistrer godt fast af den. Kun nummer 1 i butikken får den sidste dock. Og den eneste dock. For lige vise det skide plastik herovre. Det kan man se sådan noget. Det må være frisk. Jeg fik et billede af dit skridt. Og det klipper vi ikke ud af det her. Så, sådan vil jeg være der. Masser af papir som sædvanligt. Bla bla bla, garanti, ja, bla, væk med det. Her har vi en vigtig, lille fin dock, line out, almindelig synkkabel må det være, der skal sættes i. Lidt smart detalje. Så er det den vigtige iPhone. Der har vi vidunder. Klar til at den ud. Okay, du er lige nødt til at vente den igen. Lige af bagsiden også. Den er blevet lidt mere rund i designet. Der kommer en kæreste med i baggrunden der. Selvfølgelig 16 GB. Prøv at sætte den ned. Den får den der synke op med noget, der ikke er der. Mens den står og brummer der, kan vi pakke resten af kassen ud. Den ligger i en lille map her, hvor at ekspedienten nede i Telia ikke kunne finde ud af, at inde i der ligger et SIM removal tool. Hun ville give mig en papirsklips med, men
Den er jo god kundeservice. Igen en masse ligegyldige informationer. Hey, klistermærker, endnu flere. Nej. Hvilken størrelse? Og en pusseklud. Den der, hvis man kan få det med. Der står iPhone på den. Samme størrelse selvfølgelig. Væk med det. Der er jo ikke noget at bruge til. Hernede i der har vi det europæiske stik. Lidt mindre end det amerikanske stik, som vi har set på nettet. Meget lille strømforsyning. Dejlig størrelse. Den har jeg også, den der. Prøv at klikke dem sammen. Der skulle ikke engang Apple logo på den her, eller? Hvad har vi mere? Almindelige høretelefoner her. Så man kender dem. Nej, det er med headset på. Ja. Headsetet her, hvor man kan klikke på den for at spole videre til næste sang, og hvad ved jeg, bla bla bla. Og synkkablet. Det er jo så det, vi skal have gang i nu. Der var ikke mere i det. Væk med den. Skal vi til det sjove. Først skal vi lige have sat SIM-kortet i, det her oppe i toppen. Jeg skal bruge det her lille smarte værktøj, hvis jeg ikke fik det smidt helt væk. For kromet selvfølgelig. Jeg kan ikke se, hvad den er. Bedre kan ikke gøres. Kommer skuffen ud til SIM-kortet. Telia SIM-kort selvfølgelig. Der er kun en måde det kan ligge i på. Så jeg selvfølgelig ansætte en rigtig anden, ellers så går det helt galt. Man er ikke glad for at presse alt for hårdt i sådan en lille fin en her. Nej, Sådan nej, der. bare vente den rigtigt. Tænder vi den lige. Sådan der. Vi kan vælge iTunes eller Emergency. Har der en Og der står- Det må være noget spansk eller et eller andet i den retning. Nå, så gik vi tør for strøm. Nej, det gjorde ikke. Det var væk igen. Sådan der.